Er det virkelig hende? Det er det, det er det. Hejsa, hvem er den ansvarshavende pony? Jeg skal gøre klar til min lydprøve. Frøken Songbird Serenade? Jeg skulle lige til at tjekke op på dig. Jeg er prinsesse Twilight. Ja, og undskyld rodet. Jeg er normalt ikke, så... Hvor er det bare pinligt. Kæde ind i kage? Har du tjek på kagecremen? Total tjek. Klar til rengøring.